Far, du sidder alt for langt væk. Kom Hold tættere på mig. Kæft, din svin. Er du klar til at svare på spørgsmål? Ja. Yeah. Jasmine Clausen spørger, hvor gamle vi er. Jeg er 23 år gammel. Er du ikke 53? Nej, Christian. Er du 54? Ja, Christian. Hvor det var april, jeg fik min fødselsdag. Åh, det glemte jeg vist. Har du glemt min fødselsdag, Christian? Jamen, det er jeg virkelig ked af. Det er ikke meningen. Tobias Tømmerup spørger, om du kan tage din hat af. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Han vil gerne se dig nøgen. Hvad skal vi starte med? Hvad tøj, du skal tage? Yeah. Nej, bare tage huen af. Det er Kom nu. Ja, men det er fordi, det er koldt. Malte Biske Kaltø. Hvad laver du? Jeg ved ikke. Jeg tænker. Hvad tænker du på? Jeg ved, du snakker om. Tia Skovberg Kullenbach. Hvor glad er din far så? Jeg lige har sådan stof. Hvad for noget? Stof? Stoffer? Ja. Laura Andersen. Kan du sige rød grød med fløde? Selvfølgelig. Jeg kan sige alt. Rød grød med fløde. Kan du lige gøre det en gang til? Rød grød med fløde. En gang til? Rød grød med fløde. Lige en gang til? Rød grød med fløde. How many fucking questions are there? Den næste er for... Ja, jeg ved godt, jeg ikke kan snakke den. Den næste er fra Morten Botte Clausen. Hvad er det vildeste, pinligste, I har gjort? Jeg var stripper, hvor jeg skulle tage min tøj af. Helt til min underbukser. Jari Larsen, har I et godt forhold? Ja. Hvorfor? Det er fordi, jeg har dig. Hos mig. Alberte Bønkel. Det er den der ord, det er rigtigt ord, der er lige meget sjovt. Det er svar rigtigt. Svar med helvede. Hvornår mistede Ray sit hår? Ja, det er meget nemt. Du skal ikke gætte det. Hvordan ændrede det Rays liv at få børn? Ikke engang jeg siger din ansigt. Og de andre to. Det gik ikke så godt. Og jeg tror, hvad skal jeg gøre nu? Det er for sent. Der gør jeg meget. Mikkel Nikolajsen. Har I nogensinde skændes vildt meget? Nej. Nogle gange. Det er bare penge. Penge. Og kvinder. Ej, og det er mand. Ja. Han spørger også, om jeg har planer om at blive skaldet. Jeg tror, når jeg er 25, så mister jeg nok også mit hår. Nej, jeg tror ikke, må se. Hold kæft, hvad er det? Det skal flytte. Det er en lys. Aske Luther Hermansen spørger, spiller I nogensinde computerspil? Ja, nej. Hvad spiller du så? Min hånd. Men jeg spiller nok, Christian. Jeg vil gerne være dansker. Jeg ved godt, jeg kan ikke tage så godt. Men tror, det kommer. Det kommer nok snart. Tror du? Ja. Hold nu. Laura Brogaard Larsen. Beskriv hinandens... Nej, navn det er jo lukket for det. Beskriv hinandens udseende fra 1 til 10. Det er fordi, jeg er halv gay. Ja. Jeg synes, du er... Du er ikke min søn, så jeg tror, det bliver plus 10. Ja, du får da også 10-tal for mig. Super. Kim Mathilde Emilie Jensen. Hvad for et dyr ligner jeg mest? Tausen Dreyes. Ligner jeg en frø? Jo! Nalle Bøgeskov Munk. Han spørger også, om min far kan snakke dansk. Tror du ikke, jeg kan snakke dansk? Hvem er du? Anne-Katrine Storgård. Beskriv hinanden med to ord. Fuck you. André Sote Carlsen. Lav jeres eget håndtegn. Simon Nielsen. Hvad laver vi, når vi ikke filmer? That's your fucking business. Nej, vi hygger. Det er en stor ord, ikke? Ja, hygger. Tim Lundshøj Petersen. How many fucking questions are there, Christian? Den er billedet. Jeg har købt den. MC Skellington Lærke. Hvad inspirerer til at lave videoer? Jeg synes, det er dejligt, at vi laver den der, fordi jeg gider ikke at vaske op. Anders Svandborg Peters. Kan I bedst det at se gyser eller ikke gyser? Gyser, det er ikke... Quack, gyser. Nej, en gyser. Ja, selvfølgelig. That's dope! Anders Vestergaard. Hvem er sejst? Niklas Møller. Hvorfor snakker jeg så sjovt? Selvfølgelig dig. Ja. Altid. Katrin Battefeldt Poulsen. Sandt. Hvem er den klogeste af os to? Fucking ikke, vi har jo fucking sagt med. Freja Gam. Hvem bruger mest sukker i teen? Han brugte engang 17 sukkerknallerter i en kop te. I bedre en hash. Mette Line Laursen. Der står her, at vi skal prøve at lægge arm for at se, hvem der er stærke. Skal du fandme ikke brække armen? Nej. 1, 2, 3, nu. Så er det min tur. Frederik Futterup. Får vi fisse? Får du fisse måske? Nej, vi har lige haft så mange dage, jeg gider ikke mere. Den skal lige holde pauser. Katrine Hassager og Steffensen. Hvordan havde I det med at flytte sammen igen? Jeg synes, det er dejligt. Jeg bliver ligesom unge. Yngre. Emma Meyer. Hvem kan bedst lide agurk? Kan du lide agurk? Ja. Hvorfor? Det er fordi, hvis jeg var en dame. Let's go! Bum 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 bum